Hallo så alle sammen. Nu har jeg sat mig i min grønne stol her, i min lejlighed, der er helt stille. Og det er der fordi, at børnene er i skole og børnehave, og min kone er til babysvømning osv. Og så tænkte jeg, jeg sætter mig lige her, drikker en kop kaffe og snakker med jer. Og altså, selvom at mængden af indhold ligesom er gået lidt ned på det sidste, så er det jo ikke fordi, der ikke sker noget. Ikke? Det er jo ikke fordi, jeg er gået i stå eller faldt af på den og sådan noget. Det er jo fordi, jeg holder fri. Og jeg slapper af, og jeg gør nogle ting, som jeg faktisk ikke har gået længe, når man for eksempel både at hente børnene, og bringe børnene, og aflevere dem om morgenen, og sådan noget. Det er mega fedt, og den ene lige startede skole, så det er utrolig spændende at følge med i. Så det nyder jeg, det er virkelig godt, og det laver jeg nu her noget tid. Mens jeg gør det, ikke? Fordi der er jo ligesom en mellem kl. 8 og kl. 3, så er der ligesom noget tid, og jeg kan ikke sidde og drikke så mange af de her kopper her. Så det jeg gør, det er, at jeg snakker med forskellige mennesker, og ærligt talt, ikke? Så er det sådan en altså det føles lidt som sådan en teenage tilgangsvinkel til datinglivet, ikke? At man snakker med en masse mennesker om alle mulige ting, ikke? Og det er så spændende, ikke? Og du kan gøre det, og jeg kan gøre det, og det kan godt være, at vi skulle lave noget sammen og sådan noget, men det er ikke noget fast forhold. Og så er det lidt spændende at vide, hvem man ender med, altså hvem man kommer i fast forhold med, ikke? Og det er faktisk det, jeg laver nu. Det, så jeg er forretningsmæssigt single. Okay? Sådan kan vi godt kalde det. Der er jo forskellige projekter. Jeg kan ikke fortælle så meget om det andet, end det har noget at gøre med noget undervisning, og det har noget at gøre med noget inspiration, og det har noget at gøre med, at jeg kunne tænke mig at beskæftige mig med nogle ting, hvor jeg kan få nogle mennesker til at gøre nogle ting, der kan få deres øjne op for noget gastronomi og noget sundhed osv. Jeg interesserer mig rigtig meget for plantebaseret kost. Jeg interesserer mig utrolig meget for syltning og kager, ved jeg også. Og så interesserer jeg mig meget for cider og forskellige ting. Og alle de der ting, der kunne jeg godt tænke mig ligesom at få puttet ned i en lille kasse, og så få det ud til jer, ikke? Som jeg jo gør i forvejen, og bare gør lidt mere. Ikke? Så på den lange bane, der er der en masse projekter, som først bliver realiseret på den lange bane. På den korte bane, der skal vi i gang med noget rigtig spændende. Jeg kunne godt tænke mig at undersøge muligheden for at lave nogle kurser. Og det, jeg ligesom laver, det som I ved, det er jo kager, og jeg sylter, og jeg laver cider. Det er ligesom det, jeg interesserer mig for allermest lige nu, og det er jo også mange ting. Så hvis du sidder og ser den her video, og du tænker, prøv at høre, jeg har det fedeste lokale, som det her kunne være i, kursuslokale. Og der er faktisk ikke så mange krav til sådan et lokale der, fordi alt afhængig af, hvad vi skal lave, så kan det bare være et fedt lokale med et langt bord. Altså, det er rigeligt, ikke? Det kan vi sagtens få noget til at fungere i. Så hvis du ser den her video, og du har lokale, og tænker, vil du være, det der, det er skide fedt, så skriv til mig. Skriv til mig, så finder vi det. Hvis du ser den her video, og så tænker du, jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme til nogle kurser i enten noget kage, eller noget syltning, eller noget sejlerbrygning, så skriv også ind til mig. Og det er ikke forpligtende, det er ikke sådan, at I sender en mail, og så er det en billet, og så får I sådan en MobilePay-anmodning. Det er slet ikke sådan noget der. Det er bare en interesse. Ikke? Bare så jeg kan se, at der er en eller anden form for interesse. Og så når der kommer nogle datoer, så vender jeg tilbage til dem, der har vendt tilbage. Så lad os sige, at jeg finder ud af, at vi har fået noget cider-kursus i kassen. Så vender jeg tilbage til dem, der har skrevet til mig om det. Så det synes jeg, I kan gøre. Og mailadressen, det linker jeg i beskrivelsen til den her video. Så det er bare skriv. Jeg er ikke faldet af på den. Jeg sover ikke. Jeg er ikke gået i hunden. Det er bare fordi, jeg sidder her og drikker kaffe. Og nu sidder jeg og drikker kaffe sammen med jer. Det er skide hyggeligt. Så vi ses snart igen. Der var lige en video, jeg havde planlagt, som jeg også har snakket om, som ikke blev til noget. Og det er den der video, hvor vi skulle tage det der gær og gemme det, og så brygge med det igen. Det er fordi, det skete lige præcis der, hvor overlevering af forretning var, og vi kunne simpelthen ikke overskue det, fordi vi stod med, altså, vi stod af mulige ting. Og så det, den har vi kanceleret, vi venter til en god gang. Men jeg har nogle ting, der næsten er brygget færdig. Jeg har en te, der nærmest er færdig. Jeg har lavet sådan en urte-te. Det er meget, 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 meget specielt. Og så har jeg en anden, som er sådan en frugtsaft, som har den der virkelig, virkelig power på. Det skal vi også se at flaske. Så det kan godt være, der bliver noget video omkring det. Og så tænker jeg, at det, som der jo er i sæsonen lige nu, det er æbler, der falder ud fra træerne alle steder. De er overalt. Så vi skal i gang med at lave nogle ciderbrygningsvideoer. Og jeg tænker, at vi river fat i noget fuldstændig klassisk ciderbrygning. Det vil sige, uden alt det der, som jeg plejer at gøre, hvor jeg putter alle mulige ting og ser i. Men vi skal simpelthen bare have sådan en, prøv at jeg skal bare få det her til at fungere video. Okay? Så det er måske ikke næste, men det er noget, der kommer lige nu herinde. Så skal jeg nok lave sådan en. Altså, vi skal bare have det til at fungere, videoen, ikke? Og hvis du ser den her video, og du tænker, det der, det kunne
godt tænke mig. Bare gå ud og købe sådan en start til. Jeg skal nok sætte dig i gang med det. I vil blive fuldstændig overrasket over, hvad I kan få ud af sådan nogle æbletræer. Det er helt vildt. Altså, det smager fantastisk. Det er spændende at lave. Det er sjovt at lave. Og det der med at åbne sin egen brygge cider, og man løfter kapslen og sådan siger, psst, og ej, det er bare sejt. Altså, jeg elsker det. Og det er noget, I sagt kan komme i gang med. Og en af de kommende videoer, der kommer vi simpelthen i gang med sin prøve, at vi skal bare lave det helt straight up. Så en ting, I skal bare lige skal være opmærksom på, det er, at når I laver cider selv, så hvis det er helt klassisk cider, så vil den gær, I putter i, den vil jo spise alt sukker og lave den om til alkohol. Og det vil sige, at den ikke er sød, ikke? Fordi alt sukker er lavet om. Sukker er stadig dernede, det er bare lavet om til alkohol, men det er ikke sødt. Og det vil så sige, at man forventer, at det, man får ud af det her, det er sådan, det tør cider som udgangspunkt. Ikke? Hvad hedder det? Så hvis man skal være lidt til sådan tør hvidvin eller sådan noget, altså det er derovre, vi er. Det smager ikke som hvidvin, men det er det univers, vi er i forhold til, hvad kan man sige, hvor den er. Den der meget, meget søde cider, som vi kender fra Sommersby og så videre, det kan man godt lave, men det er jo fordi, den er jo lavet, hvor at den er sådan samlet, ikke? Det er jo noget kuldioxid og noget alkohol og noget saft og noget smag og noget koncentrat, lige så puttet sammen, og så bliver det til en cider, ikke? Og hvis man er til den slags cider, så kan man blive en lille smule skuffet, når man åbner sin hjemmebrygge cider, det smager ikke ens. Man kan godt eftersøde den. Men det vil man typisk gøre med kunstig sødestof, hvis man så gør det lige ud af æsken. Og det vil sige, der skal man være til det. Og her der tænker jeg ikke på sådan noget sundhed og sådan noget helse med kunstig sødestof. Det er slet ikke det, jeg tænker på. Jeg tænker på, at altså sukker, helt rent hvidt sukker, smager anderledes end sødestoffer. Og det skal man bare være til. Men man kan sige, der er jo masser af produkter på markedet, der har kunstig sødestoffer, og der er rigtig mange af jer, der køber det i forvejen, så det vil jo betyde, at I måske godt kan lide det, og derfor så kan I sagtens komme i hus med en hjemmelavet cider, som er sød, ligesom en Sommersby. Man skal bare lige tweake den lidt. Men som udgangspunkt, så skal vi lave tør cider, og det skal jeg nok vise jer, hvad man gør i et kommende video. Så det var bare update. Vi slutter af med at sige, at vi skal bruge et lokal. Brug nogle deltagere. Så hvis du har et lokal, skriv til mig. Hvis du kunne tænke dig at deltage i kage, syltning eller cider, så skriv også til mig. Og når du skriver til mig, så skriv, hvad du kunne tænke dig at deltage i. Så det er det, og vi ses. Og husk, det er ikke forpligtende at skrive til mig en mail. Bare lige skriv en mail og sige, hey, jeg kan godt tænke mig at deltage i kagekursus, eller syltekursus, eller cider-kursus. Hvad hedder det? Det er bare en mailing list. Og så i begge spammer og sådan noget. Så får bare en besked, når der er et kursus. Så det er det. Så vi ses snart, og tak fordi du så med. Del videoen, gør et eller andet og sådan noget. Vi ses.